Gunnar, ved du, hvad der skal ske i aften? Og jeg glæder mig. Det gør jeg også, så. Naboens lille Emil kommer og spiser. Emil og spiser? Han skulle have et par fladesko. Gunnar, det fik han da sidste gang. Kan du ikke huske det? Røgspætter. I dag skal vi have frikadeller. Frikadeller, ligesom hvor mor lavede dem? Nej, Gunnar. Fiskefrikadeller. Det har Emil bestemt. Fiskefrikadeller. En ulykke kommer sjældent så, alene. Så, Gunnar. Søde Emil kommer om 15 minutter, og så spiser vi. Nej! Så tog jeg noget færdigrørt fiskefars, og så på panden med de små fiskedeller, og det er der ingen ben i. Og 1, 2, 3, en lækker råkostsalat og råstegte kartofler. Så er fiskedellerne færdige, og her er en smagsprøve, og så lige et flag til Emil. Det er ikke så ringe endda. Åh, Gunnar! Ja. Nu kan du få buede vipper med en utrolig fylde. Og du kan få mere end et flot udseende. For med den bløde og fleksible formel for julelæge, føles dine vipper samtidig dejligt lette. Julelæge mascara med fjerlet fylde. Kinder Maxi King er frisk cremet mælk, dejlig karamel og med sprød chokolade og hasselnødder. Kinder Maxi King. En nyhed i køledisken. Hvad gør man, når tøjet siger 40 grader, selvom pletterne siger 60? Med Ariel Hydraktiv kan du tage det helt køligt. I modsætning til pulver skal Ariel Hydraktiv ikke først opløses. Det gør dit tøj rent i dybden allerede ved 40 grader. Ariel Hydraktiv. Hvorfor nøjes med mindre? For at din kat skal have det godt, behøver den næringsrig mad. Det nye Whiskas Top er anderledes end andet tørfoder. Som hovedingrediens anvender vi de bedste stykker fra kyllingen, som blandes med fiberrige kornsorter af højeste kvalitet. Tilsammen giver det den optimale ernæring. Din kat kommer til at mærke forskellen, og du kommer til at se den. Ny Whiskas Top. Oplev forskellen. I just colored the life back into my hair. It's a first in permanent hair color. Laboratoire Garnier har skabt Nathea Nutricolor. En hårfarvemaske, der nærer mindst en farve. It's like a beauty mask. Men til dit hår. Nathea tilfører dit hår en nærende kur og frugtolie, mens det farves. That's when you need it. You'll feel the difference. And the color, vibrant. To give you a lift, or change, or give you back the color you were born with. Nathea Nutricolor hårfarvemaske, garanteret af Laboratoire Garnier. Europæisk ekspert i hårfarven til hjemmebrug. Hugo Dark Blue. The darker side of Hugo. Darker? I like darker. Maybelline introducerer buede, fløjtende vipper. Ny Wonder Curl Mascara. It's a curlier, flirtier lash. Kun Maybelline kan skabe en så fortryllende bue. Den specielle børste griber fat og buer vipperne. Den elastiske formel forlænger vipperne og fastholder buen. Giver ultra buede og uimodståelige vipper. I wonder it leaves you wide-eyed. Ny Wonder Curl fra Maybelline. Maybe she's born with it. Med Tele Danmark Basis internetabonnement får du lige nu de første 100 kroner surftid gratis. Du får også din egen e-mailadresse. Du får direkte adgang til Opasia. Og med de 100 kroners gratis surftid kan du afprøve, om internettets fantastiske verden er noget for dig. Ring lige nu på 38 38 34 90. Så sender vi dig et gratis Tele Danmark Basis internetabonnement.
this is what I look like 10 years ago. I just want to look like a cream smooth pop. Icon goddess. Lucky I've got Max Factor Gold Liquid Foundation. Very nice. What's so special about it? It's got continual release moisture. Mm. It doesn't dry out, it doesn't wear out. It can help your skin look completely flawless. So if my acting isn't flawless, at least my skin will be. You said it. Indeed I did. It's a good thing, because if you said it, you'd be fired. Beautiful skin makeup from Max Factor, the makeup of makeup artists. Jeg vil ikke tvinges, jeg vil ikke presses, altså. Mm. Jeg har bare ikke lysten til det. Kilder det aldrig lidt? Nej. Kan du huske, når det kildede sidst? Nej. Det handler om sexlysten, der forsvandt i aften kl. 21.50 i Pernilles hvad, univers. Hvad stiller vi op med Tove? En 40-årig kvinde er blevet overfaldet af tre drenge. De skar hendes tøj i stykker, de ridsede hende i ansigtet, og de krænkede hende seksuelt. Var det grove drengestreger, der løb løbs, eller var det et forsøg på voldtægt? Efterlyst rekonstruerer overfaldet, så politiet kan få de vidner, de har brug for. Se med Efterlyst på torsdag på vores nye sendetidspunkt kl. 20 her på TV3.